Jamen, here we go. Jeg ved ikke helt. Vi må lige se, om vinklen på det kamera her, det er, som det skal være. Jeg kan godt tænke mig, at den fangede lige del styr og... Hvad hedder det? Wow. Lige del styr og horisont, whatever. Men ellers lille, hurtig, kold testtur på den nye Knallert. 1225 km på den indtil videre. Så stadigvæk brand spanking new. Men jeg er spændt på at se kvaliteten af det kamera her. Nu fik jeg ikke engang dyttet, inden jeg startede. Det er bare whatever. Det må vi løse. Kolde dæk. Jeg vil lige se, om jeg kan finde et par små snod, inden vi vender næsen hjem igen. Jeg kan godt lige få lidt exhaust notes. Spændt på at se, hvor meget af det her, der rasler af, simpelthen. Mikrofonerne, de piker fuldstændig vanvittigt, kan jeg se. Jeg ved ikke, hvor meget wind reduction der er på lige nu, faktisk. Men der er død kat på. Så lidt må det vel for fanden give. Gris. Beklager snøfteriet, men det er koldt. Man skal godt nok også lige lære, hvad fanden man skal sige til... Eller, hvad skal man sige, når man kører? Altså, nu svinger jeg til venstre. Nu drejer jeg til højre, som så en venstre. Hjernebrud. Det bliver der mange af nu også, Polar. På den her kanal, hvis det bliver til en kanal. I don't know. Wow. Gå væk, fugl. Flere exhaust note. Så vil der nok sidde nogen og være sådan hammerkloge bag skærmen og gå til tastaturet lige med det samme. Jeg fik at vide fra forhandleren og værkstedet, at 1000 kilometer, så var der frit slag på omdrejningerne. Det havde ikke noget med noget garanti eller noget som helst at gøre, så det var bare at give den gas.
Og han sagde også, eftersom den skal på rullefelt en gang i næste uge, så vil han gøre det alligevel. Give den fuld hammer. Altså. Så jeg kunne lige så godt gøre det nu. Så det er det, jeg gør. Så er der nok andre, der vil sidde og sige, om det skader lejer og alt muligt andet på motoren. Ja, det gør det måske ikke. Så vil jeg henvise til Repsilla, der har lavet en fin video, hvor de har taget 2 forskellige motorer. En, de har kørt ind efter fabrikantens anbefalinger, og den anden, den fik bare tæsk fra start af. Og der er faktisk ikke nogen forskel overhovedet. I'm gonna link it in the description down below. Og så ved jeg ikke, hvad skal vi køre det her på dansk? Skal vi køre det på engelsk? Because obviously English is not that big of a problem. Anywho and how. Det finder vi ud af. Polar, det tager vi en beslutning om os to. Ja, selvfølgelig skal han komme der og så ødelægge de 2 gode sving, jeg har. Okay. Hello, motherfucker. Insta-check. Stadig der. Slingertest. Holder den under stabiliteten på kameraet? Det kan vi lige tjekke også. Og jeg håber, den anden mikrofon om under Ego-skallen, den fanger under udstødningsræs. Han lyder alt for godt med den der SC Project på. Jeg tror bare, det bliver snøften herfra resten af vejen hjem. Det kan du nok bare klippe ud, tænker jeg. Snotten løber hurtigere, end jeg kan nå at æde den lige nu. Har du set mig? Det ville være rigtig godt footage, hva'? Nej, det var godt. Sker der for den trafik hernede, mand? Det plejer bare at være dødens pølse hernede. Nu myldrer det bare. Jeg skal flytte mikrofonen hen i hatten i hvert fald. Så bare møsser den der døde kat der. Det er ikke så rart. Jeg tror lige, vi kører et eller andet sted hen, og så slukker... fuck it. Vi kan jo også klippe det. Nej, vi kører lige et eller andet sted hen, og så får vi lige slukket kameraerne. Der er ingen grund til at føre med hele vejen hjem. Det skal være temmelig hemmeligt. Puha. Hold da op. Hey, den glade giver. Hun. Hvad smiler hun sådan for? Lige kører hen og slukker helt lortet.